Velkommen tilbage her til Viborg Stadionhal, hvor KIF Kolding altså har slået Viborg HK med 30-26. Nu tissede jeg lidt for, at vi fik besøg af Lars Jørgensen, men han er gået i bad. Det er du heldigvis ikke, Poul Spetterberg. Tak fordi du lige vil kigge herop. Tak. Hvad siger du til jeres præstation? Vi er først og fremmest tilfredse med, at vi vinder. Også at den egentlig aldrig er rigtig på vippen, men jeg synes også, der er elementer i løbet af den halvleg. Specielt vores forsvarsspil synes jeg ikke godt nok, så vi får vi heller ikke, kan man sige, trykket nok på kontra, ikke? Og vi ved mod sådan et også dygtigt 3-2-1 forsvar, der skal vi slide meget for målene, og det ser vi også i dag. Altså, vi får heldigvis lavet tilstrækkeligt, så vi også vinder sådan forholdsvis sikkert. Ja, fordi Peter Viborg kommer også sådan tilbage, både i første halvleg og også i anden halvleg, hvor de egentlig er ved at trække fra på 19-22. Der begynder man da sådan at tænke, at det vil blive farligt. Jamen, og Viborg gør det jo godt, altså, og de bliver ved med at spille, og de skruer lidt op for tempoet også i forsvaret, og det er hårdt at spille mod, og så kommer man til at lave nogle fejl, og så er de der lige med det samme. Men så viser de jo altså også klassen, hver gang de kommer tæt på, whoop, så strammer de grebet, og så er de væk igen. Føler du, Bo, at I sådan er ved at være sådan samspillet på det niveau, I skal være nu? Ja, altså det gør jeg til dels, ikke? Men det er klart, nu møder vi et hold, der dækker den der 3-2-1, ikke? Og det har vi selvfølgelig prøvet at forberede os på, ikke? Men i en periode har vi spillet mere mod 6-0-forsvar, ikke? Så jeg vil sige, det er altid svært at spille mod sådan et hold, ikke? De laver ikke andet, de er dygtige til det, så det kræver en vis tilvænning, ikke? Og så derfor er vi selvfølgelig tilfredse med at, kan man sige, vinde forholdsvis sikkert. Men man må sige, når man sådan kigger på de sidste 20 minutter af første halvleg, så gennemhuller Kolding jo det her forsvar fuldstændig. Helt. Altså, der spillede, synes jeg, at de spillede rigtig, rigtig godt. Men hvad med jeres eget forsvarsspil? I mangler jo en stor, stærk mand, der endelig nu er bolden. Ja, men det er rigtigt, og jeg synes, vi slipper rigtig godt fra det i første halvleg. I anden halvleg, der er der altså virkelig, virkelig store huller til tider, om det er lige enkelte fejl, ikke? Og Kasper går lidt fejl af forsvaret på gang, så jeg vil sige, der er store forbedringsmuligheder, ikke? Og det er klart, det skal i hvert fald forbedres meget frem mod næste opgave. De laver alligevel 26 mål, Viborg. Er det godkendt, synes du, Peter? Ja, for Viborg. Nej, jeg tror, de er ikke godt tilfredse med 26 mål. Kolding-forsvaret. Nej, jamen altså, og i første halvleg stod det forsvaret godt. Der havde Viborg store problemer. De holder lidt længere tid på bolden, og det gør det lidt sværere. Kolding bliver, og så begynder de at spille med sådan to streger, og så bliver Koldings midtzone trukket lidt fladere, og kan ikke komme ud og tage det der initiativ, som de gjorde i første halvleg, hvor man tvang Viborg til afslutning, og også ind i midtzonen, hvor paraderne var gode, og Kasper Witt havde gode arbejdsbetingelser. Så der faldt de en lille smule i niveau. Men en sejr er jo altså en sejr. Lad os lige tage et kig på stillingen, som jo er rigtig dejlig læsning, hvis det er, man holder med eller spiller for Kolding København. Uspillerbær, det ser jo meget godt ud indtil videre, men tæt i toppen. Ja. Altså, nu er det godt nok 4 point. BSV har en kamp i baghånden, men de er jo indtil videre bedre indbyrdes end os, og har desværre en 10-målssejr. Så vi skal jo helst være foran dem på point, og vi vil selvfølgelig allerhelst gerne være det, inden vi møder dem i sidste kamp på hjemmebane. Og der er en ekstra grund til, at det er så vigtigt i år. Det ville altså være fedt. Ja. Fed afslutning. Ja. Men det gælder jo altså en direkte Champions League-plads, førstepladsen i grundspillet. Giver det noget ekstra motivation her i de her kampe? Jamen, hvad kan man sige? For vores klub og den forretning, der skal køre, der er det, vil jeg næsten sige, vigtigere at komme i Champions League næste år, end det er at vinde DM-guld. Altså, der er et stort forretningsgrundlag. Det er der, man vil vise sig frem. Det er der, prestigen er. Og det er noget, der fylder en hel sæson. Kan selvfølgelig have en guldmedalje, en kombination på en hel sæson, ikke? Men altså, det er et helt år, man har med Champions League. Fede kampe, fulde haller. Og forhåbentlig kan man få nogle af de der store hold, både til Kolding og til København. Tror du også, det ender, som de ønsker? Ja, det tror jeg. Altså, det virker som om, at det er det mest stabile hold. Bjerringbro Silkeborg har svinger meget, må vi sige, i deres præstationer. Og så er der Skjern på tredjepladsen. Jeg tror ikke, de når op. Så det ligner, at Kolding København, de bliver nummer 1. Men det er en mere spændende liga i år i toppen. Det må du også kunne mærke, dig, der har været med så mange år på. Ja, det er klart. Altså, nu er det gamle ikke i væk, som gjorde helt rent bord, ikke? Vi havde da selvfølgelig håbet at gøre lidt det samme, men man havde en voldsom en i BSV, ikke? Og så en knepen en i Aalborg, hvor vi måske for 50 minutter har til den. Ikke? Så jeg håber da, at vi egentlig kan begynde at afgøre det fra nu, og for min skyld må BSV godt begynde at smide lidt flere point. Nå, det må de. Mm. I hvert fald tak for dig, og tillykke med sejren. Så, tak.